Hun har aldrig snakket om, at hun vil tage sit eget liv. Det jeg sagt, det er, at hun druknet for egen hånd. Det gav ingen mening. Gud, hvad har du gang i? Hvorfor os? Hvad har vi gjort? Jeg kan være den sidste, jeg har set Maria i livet. Der var ikke beviser for, at der var sket en forbrydelse. Hun er blevet dræbt. Hendes familie fortjener at vide, om der er sket en forbrydelse. Druknet. Se hele mysteriet på TV2 Play.